Hej og velkommen til Nidarlots præsentation af, hvordan du bruger vores interaktive multiopskrifter. Multiopskrifterne giver dig jo mulighed for at bruge lige præcis det garn og lige præcis den strikkefasthed og størrelse, du har lyst til. Først så skal du have et brugernavn og et password, og derefter så skal du gå ind og købe et abonnement. Det koster 249 kroner for et år, og så har du til gengæld ret til at lave alle de opskrifter til eget brug, du overhovedet vil. Og opskrifterne, de er jo simpelthen skræddersyet til dig ud fra dine personlige mål. Du går ind her under opskrifter og multiopskrifter, og så kommer du ind til en side, hvor der lige er sådan en kort præsentation af de forskellige designs. Der er et billede, hvor du kan få lidt flere oplysninger omkring designet. Og hvis du går ind her og trykker på navnet, jamen så kommer du ind til opskriften. Herude i venstre side, der er der også en lang række links ind til de forskellige opskrifter. Men jeg vil demonstrere trøjen maskulin for jer og vise, hvordan at man laver en opskrift. Så vi klikker her og kommer ind til opskriften. Her kan vi så se, at der først er en beskrivelse af opskriften. Der står lidt om, hvilke forudsætninger du skal have for at kunne strikke det her design. Der er nogle anbefalinger omkring garnvalg og omkring valg af pinde. Og så står der også, hvilke redskaber du skal bruge. Der er en forklaring til, hvordan man laver strikkeprøven til lige præcis det her design, for du er nødt til at lave en strikkeprøve for at vide lige præcis din strikkefasthed i det garn, du har valgt at bruge. Du kan selvfølgelig også godt bruge strikkefastheden, der står på banderolen, men så er det jo alt andet lige lidt mere usikkert. Jeg vil lave en opskrift i Nidarlot tyk tweed, og jeg bruger pinden nummer 5,5. Min strikkefasthed, den siger 16 masker, og jeg har 23 pinde, og det er på 10 x 10 cm. Jeg har slået i alt 30 masker op til strikkeprøven, og jeg har strikket i alt 36 pinde. Det her, det behøver du kun at udfylde, hvis du vil have sådan en cirka-angivelse af, hvor meget garn du skal bruge til trøjen. Jeg har taget min strikkeprøve og vejet ude på min fine køkkenvægt, og den vejede 16,3 gram. Derefter så skal du måle den, der skal have trøjen, og min mand han har et brystmål på 112 cm, og han vil gerne have trøjen 73 cm lang cirka. Hans vingefang, det er målt fra håndled til håndled, når han har armene strakt ud, og der er han 155 cm. Skulderhøjden, ærmegabshøjden, den måles ved at måle helt op fra armhulen og op på skulderen. Og det er nemmest at måle ved at tage et stykke A4-papir og sætte helt op i armhulen, og så bøje frem mod brystet og måle der. Det er vigtigt, at du måler helt op i armhulen, for der er tillagt vidde i opskriften. Så det skal du ikke selv gøre. Det er kroppens helt faktiske mål. Derefter så går man ned og trykker på beregn opskrift, og så udregner systemet opskriften for dig, så den passer. Du kan se her, der er alle felterne, de er blevet udfyldt. Der står cirka, hvor mange gram du skal bruge. Der er også en oversigt over modellens mål, hvor der er tillagt vidde. Vidden den er tillagt ud fra hvilke garn og hvilken størrelse du vælger. Og du kan se her, hvor mange masker du skal slå op til den her model. Samtidig så kan du se, jamen altså det er 6 mønstergentagelser, som du skal strikke. Og her er så det mønster, som der skal sidde på ærmerne og i siden på den her kombination. Det mønster, det ændrer sig også alt efter størrelse af garn, fordi det bliver beregnet ud fra det antal masker, som der er plads til på skulderen, sådan at mønstret udfylder hele skulderen. Så hvis man går op og ændrer på parametrene,
herop og trykker beregn opskrift igen, jamen så vil mønstret også ændre sig. Og det kan du lege lidt med, indtil at du synes, at det passer. Og når du så vil have opskriften udskrevet, jamen så markerer du og trykker højreklikker og trykker vælg udskrift. Og herinde, der skal du lige sørge for at sætte et lille flueben i markering, og så kan du udskrive det markerede område. Og så har du en fuldstændig normal opskrift, du kan strikke efter, bortset fra, at du er sikker på, at den passer, og du kan bruge det garn, som du selv har valgt. Her ser vi så den trøje, vi lige har lavet en udregning på i tyk tweed og en størrelse voksen. Den trøje her, det er en trøje strikket i dobbelt økologisk bomuld på en pind 4,5 i en størrelse 1 år. Denne her er strikket i en tråd alpaka og en tråd sok merino og er strikket på en pind 4, og det er en størrelse 7 år. Her har vi en babytrøje størrelse 3 måneder. Den er strikket i dobbelt sok merino på pind 3,5. Det vil sige, for lige at summere op, så vælger du det design, du gerne vil strikke. Du strikker en prøve i det garn, du gerne vil strikke med. Du måler dig selv eller den person, der skal have trøjen, og så indtaster du tallene på www.nidalot.dk. Tak fordi du kiggede med. Du kan se alle vores interaktive designs inde på nidalot.dk.